Hej. I dag vil jeg lave min egen is, som jeg aldrig har prøvet før. Jeg har sådan nogle isholder og vinkumibamser, ispinde og noget saftevand. Så hvorfor ikke? Min veninde stopper i morgen, så jeg vil lave nogle is. Jeg vil starte med at hælde saftevand op i en sådan en her, så jeg ikke skal sådan her. Hvid og vand. Det vil jeg ikke, så jeg vil starte med at hælde saftevand op i sådan en her. Holder. Men før vi hælder saftevandet op i, putter vi vinkumibamser i. Jeg vil putte 5 i hver. Så får du ikke heller for meget op i, for det har jeg lige prøvet. Hvis der drysser en, hvis det kommer lidt ud over, så kan du bare lige tørre det af igen. Ikke start forfra, selvfølgelig ikke. Så vil jeg. Så har vi den første, og sådan bliver man, og sådan bliver man bare ved, og så har man sine egne is. Sådan her vil alle sammen nok se ud. Og i morgen vil jeg lave en ny video, for at jeg kan vise hvordan.